Hej, velkommen til den her video. Og i dag skal vi teste de her. Den ene er en lille en, som er lidt hårdere, og den anden er en større en, som er blødere selvfølgelig, ikke? Vi lavede dem i går, og jeg er helt ærligt i tvivl om de stadigvæk er lige så gode, som de var i går. Men lad os tjekke. De er virkelig gode. Ja. Og så tester vi den her af, som stadigvæk er virkelig god. Og den, jeg kan 100% både lide den der. Den her bliver meget tør i det. Det er næsten bare sådan toppen, man spiser, det er bare sådan, det hele er tørt. Så jeg er 100%. Det større her, de er bedre, og den mindre, den er værre. Det var bare den her korte lille video for i dag, og vi ses i næste video.